kan du sige, hvad I laver herude i dag? Vi har afspærret Tietgenskolens handelsgymnasium her på Elmelundsvej, og vi har afsøgt selve skolen med bombehunden. Hvorfor har I gjort det? Det er fordi, at vi har fået en anmeldelse om, at der skulle ske en eller anden form for hændelse herude på skolen. Og det har gjort, at vi ikke har tur at gøre andet end at sørge for, at vi får afstykket skolen, så vi kan få bedre afkræftet, om der er noget farligt på skolen. Og hvad var det, der skulle ske på skolen? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej, ikke andet, der skulle ske et eller andet. Kan du bekræfte, at det var en bombetrussel? Nej, det kan jeg ikke bekræfte. Eller skoleskyderi? Det kan jeg heller ikke bekræfte. Du kan heller ikke sige, hvor det stammer fra? Om, nej, det er ikke en oplysning, jeg står med. Nej. Hvad laver I fysisk herude nu så? Vi afspærrer, sørger for, at der ikke kommer unødig trafik ind, og så bliver selve skolen indvendigt afsøgt med bombehunden. Med bombehunden? Ja. Fra Viborg eller Randers? De er fra, det ved jeg faktisk ikke, for præcis, hvor de er fra. De er fra forskellige steder i landet. Hvor lang tid vil det tage at sikre området så? Den tidshorisont har jeg ikke helt endnu. Nej. Nogle timer endnu går jeg ud fra. Ja.